Hej, jeg hedder Kim Gude, og jeg er fra AWS Nordic. Jeg vil gerne præsentere dig for et agentur, vi er begyndt på inden for stativer, og det er Cartoni. Vi har taget to stativer hjem til at begynde med, og det hedder Focus 8 og Focus 10. Begge stativer de kan selvfølgelig bære noget forskelligt, det kommer jeg lige hurtigt ind på bagefter, men de har justering, og det er endeløs justering, så du kan ramme fuldstændig det punkt, du vil, og der er ægte fluthed stativ. Og også hvad kontrabalance angår, kan du finde den fuldstændig, som du vil have den. Det lækre ved stativet ud over hovedet, som er utroligt dejligt, det er, at det er kun ét sted, man skal løsne for at få hele stativet til at køre. Kommer det lille partytrick her, det er, at når vi skal samle stativet, så tager vi fat i den her ring her, hiver, og så er stativet samlet.